Hej og velkommen til Psykologens Hjørne. En podcast, der undersøger psykologiske emner og problemstillinger, hvor vi belyser sindets spændende finurligheder. Mit navn er Jens Ejner Jensen, jeg er psykolog og vært for denne podcast. Dagens emne er angst og angstlidelser. Man regner med, at ca. 400.000 har en angstlidelse i Danmark. Men hvad er egentlig angst? Hvornår kan man sige, at man har en angstlidelse? Hvilken behandling findes der for angst? Hvordan kan man som pårørende eller fagperson støtte en person med angst? Og hvad kan man selv gøre, hvis man lider af angst? Det skal vi snakke om i dag. Dagens gæst er psykiater Sebastian Svane. Velkommen til dig. Tak skal du have, Jens. Dejligt, du har lyst til at komme forbi min klinik og fortælle og bidrage med din store viden. Jeg har jo arbejdet sammen med dig, Sebastian Svane, på psykoterapeutisk afsnit på Frederiksberg Hospital, hvor man blandt andet behandler angst, depression og personlighedsforstyrrelser. Og Sebastian har lang erfaring med behandling af angst og specialiseret sig i en masse forskellige behandlingstilgange. Det kommer vi ind på i dagens samtale. Og for det ikke skal være løgn, så har han også en karriere, inden han blev psykiater, som operasanger, hvor han blandt andet, du har sunget solo på Sydney Opera House. Ja, jeg havde en 3-årig solistkontrakt på Sydney Operaen, da jeg var ung. Ja, og det kan man faktisk blandt andet læse om i hans nye bog, Uden Angst, som han for nylig har skrevet sammen med journalist Frederik Dirks Gottlieb. Den vender vi selvfølgelig tilbage til i løbet af programmet. Men dejligt at se dig igen, Sebastian. Ja, i lige måde. Så hvis vi skal tage hul på dagens emne om angst, hvordan kan man egentlig starte med at indkredse det? Hvad er egentlig angst? Det er et kæmpe spørgsmål. Det er et stort spørgsmål. Og det er jo også, fordi der er jo mange forskellige angstlidelser. Men overordnet kan man jo sige, at angst er en følelse. Angst er en følelse, og følelser, hvad er det for noget? Og det er der faktisk lavet mange nye studier om i de senere år, som er meget interessante. Især har jeg været meget påvirket af emotionsforskeren og neuroforskeren Joseph Ledoux, som har forsket i både følelser og angst. Og ud fra hans nyere viden har jeg selv tilpasset en ny terapiform, som jeg kalder neurologisk bevidsthedsterapi. Fordi jeg tror, det er meget vigtigt for folk at forstå, hvad følelser er, og hvad derigennem så angst er. Altså, der er jo forskellige følelser, angst, vrede, jalousi, glæde. Men for at forstå angst, er man faktisk nødt til at forstå, hvad en følelse er. Og følelser, mentale følelser, det er faktisk tolkninger af kropslige reaktioner. Og de kropslige reaktioner, de opstår fra vores ikke-bevidste hjerne, primært ud fra vores belønningscenter og vores trusselscenter. Vores trusselscenter, det er kendt under amygdala. Mange fejlagtigt tror, at amygdala er et angstcenter. Det er ikke et angstcenter, fordi amygdala reagerer langt før vi overhovedet er klar over, hvad det er, vi mentalt føler. Så når amygdala reagerer, så reagerer den overordnet på 2 måder. Den reagerer ved, at hvis den har fået en indlæring af noget er farligt, det vi kalder ligesom pavloviansk indlæring. Når man indlærer noget, eller den indlærer noget er farligt, så vil den reagere på 2 måder hver gang vi er i en ny faresituation, som ligner den oprindelige. Den kan simpelthen huske, den har et lille hukommelsescenter. Og den reagerer ved adfærd, og det er fight, flight and freeze, altså flygte, kæmpe, fryse. Og der er egentlig også overgivelse med i det. Og så er der så de kropslige reaktioner, den i gang sætter, som gør, at vi er parate til at kunne reagere hurtigere og flygte i længere tid. Når det her sker automatisk i hjernen, så er vi ikke klar over det. Men når vi begynder at registrere ude i kroppen, at der sker et eller andet, så tillægger vi det en eller anden mening i forbindelse med tidligere erfaringer med det, og det, der sker her lige nu. Og
Jeg plejer at bruge eksemplet med helikopterudspring, eller ikke helikopter, men faldskærmsudspringeren. Hvis en faldskærmsudspриnger har glæde, eller en, der har gerne vil springe faldskærm hele sit liv, vil gerne springe ud, har booket en tur op og skal nu springe, og han har inviteret sin bedste ven med, som aldrig har ville springe faldskærm, men har lavet sig overtale at komme med. Og så ham, der har glædet sig hele livet til at springe, i det øjeblik, han skal til at springe ud, så vil hans amygdala reagere, fordi det er en unaturlig ting at springe ud i altet. Men han vil tolke det som en følelse af et adrenalinkick, en arousal, som er fed, mens hans ven amygdala vil reagere på nøjagtig samme måde, men han vil tolke sine kropslige symptomer som angst, og vil så ikke hoppe ud. Og det vil så være den undvigeadfærd, der dæmper hans symptomer af ubehaget for angsten, og han på den måde løser problemet. Der, hvor angst er et problem, fordi som du siger, det er jo en naturlig følelse, men der, hvor den bliver et problem, det er jo, når den fylder mere, end situationen berettiger til. Og amygdala har fået en fejlinstallation og reagerer uhensigtsmæssigt eller overdrevent i situationer, som ikke er farlige. Plus, at man selv i situationen fejltolker situationen. Både fordi man fejltolker, hvad der sker i kroppen, når amygdala begynder at reagere, og man opdager, hvad den gør, men ikke forstår, hvorfor den gør det. Og så på selve situationen måske fejltolker, at jamen, hvis jeg gør det her, så vil andre tænke dårligt om mig, eller synes jeg er pinlig, eller hvad det nu kunne være. Så når amygdala har fået en fejlinstallation, så reagerer den på samme måde, som hvis det var en rigtig fare. Men den kan ikke kende forskel, for den kan ikke tænke. Og vores bevidsthed kan ikke gå ned og bremse den, for der er ikke nerveforbindelser direkte fra vores bevidsthedscenter ned til amygdala. Der er en indirekte vej, men det er en længere snak. Men måske vi kommer ind på. Ja, og det er jo netop det, som er et vigtigt point, både i din bog og generelt i terapi. Det der med, at hvordan forstår vi, hvad det egentlig foregår i kroppen. Præcis. Man kan måske også sige, jeg plejer nogle gange at sige det der med, hvis man skal skille en angstledelse fra almindelig angst, så er det jo, som det er med mange af de andre af vores diagnoser i systemet, at når de her symptomer eller tilstande fylder så meget, det begynder at gå ud over ens evne til at fungere i hverdagen, passe sit arbejde, eller passe sit studie, eller hverdag for sine relationer, eller dyrke sine hobbies, alt det der, så kan det være, at man kan sige, at angsten fylder så meget, at man kan have en angstlidelse. Hvordan opleves angst? Du har jo været lidt inde på det. For nogen, som ikke kender så meget til det, hvad er det for nogle ting, man ofte oplever? Jamen, det er jo interessant, det er jo, at for eksempel folk har tit fortalt mig, at hvis de lad os sige, de har panikangst, så fortæller de mig meget ofte, at første gang var de faktisk slet ikke klar over, at det var angst. Og det er jo derfor, jeg tænker, det er så vigtigt at lære patienter med angst at forstå, eller folk med angst, at forstå, at det er faktisk din amygdala, der reagerer uafhængigt af dig. Du er slet ikke klar over, hvad den gør. Så når de møder op første gang i skadestuen, og egentlig ikke rigtig forstår, hvad er det, der sker, mit hjerte hamrer derudad. Jeg synes, jeg har det virkelig mærkeligt. Og så, hvis det forhåbentlig er en god somatisk læge, der kan sige, ved du hvad, du fejler ikke noget, jeg tror, det er angst. Nu bliver de bange for næste panikangstanfald, for nu forstår de, hvilken tolkning de skal tillægge det, de har oplevet. Og nu vil de kalde det angst. Men det, der amygdala jo gør, det er jo, at den sætter i gang i det, som man kalder de autonome symptomer i kroppen. Før du beskriver dem, Sebastian, kunne du sige lidt for folk, der ikke kender til, hvad amygdala, det bruger du en del. Hvad var egentlig det? Jamen, det var det, jeg var lidt inde på før. Ikke? Amygdala er et trusselscenter. Et trusselscenter, og ikke et angstcenter, som står i alle lærebøger, psykologi og psykiatri og neurologi osv. Den laver ikke angst. Og hvor er den sidder for dem, der har lyst til at nørde? Fordi det ved jeg, du har super forstand på. Den sidder på undersiden. Det er faktisk svært at forklare, men den sidder ligesom på undersiden. Hjernen drejer ligesom ind under sig selv, og så sidder den på hver sin side i faktisk vores hjernebark, men i en mindre trælaget hjernebark, end som vores hjernebark får til, hvor vores bevidsthed sidder.
Og den har jo eksisteret i 500 millioner år eller noget i den stil. Så den er jo langt før menneskene opstår omkring 2,5 millioner år siden. Ja, og meget knyttet til overlevelsesmekanismen. Det er et overlevelsescenter. Ja. Og det er jo derfor, at det er så vigtigt at forstå, at det ikke er et angstcenter, fordi den reagerer langt før vi selv er klar over det. Hvis den altså har lært sig, at noget er farligt, så har man været ved at blive kørt ned i et eller andet kryds. Så hver gang man kommer ned til det kryds, så vil amygdala automatisk reagere ved at sætte kroppen i alarmberedskab. Og det gør den så ved for eksempel at sætte pulsen op, altså at man får voldsom hjertebanken. Og hvad er årsagen til det? Det er jo, at så kan blodet komme ud i de store muskelgrupper, og så kan man løbe længere tid, eller flygte, eller kæmpe, både med hurtigere refleks for det, og i længere tid. Men det, der sker ved psykisk lidelse, er jo ofte, når man ikke forstår, hvorfor amygdala gør det, når den reagerer ved en fejlinstallation, og den reagerer på noget, som ikke er farligt, så begynder man at tænke, gud, jamen, så må der jo være noget galt med mit hjerte. Og så begynder man at fejltolke på hjertet, og de her fejltolkninger vil man i det, man kalder kognitiv terapi, kalde negative automatiske tanker. Og så vil man, andre fysiologiske reaktioner vil for eksempel være, at man spænder op, og så kan man hurtigt reagere. Man skal ofte på toilettet, for hele fordøjelsessystemet går i stå, fordi det er ikke meningen, at vi skal være optaget af fordøjelse eller bruge energi på det, når vi er i en faresituation. Det er derfor, folk allerede ofte får mundtørhed ved angst, fordi fordøjelsen begynder allerede i munden. Men alle de her ting, hvis man ikke forstår, hvorfor det sker, så bliver man bange. Man får også fornemmelsen af, at man mister kontrol. Og man kan få uvirkelighedsfølelse. Den her uvirkelighedsfølelse skyldes faktisk frigivelse af sukker fra leveren, fordi det er også noget, amygdala sørger for at der kan komme mere energi ud til musklerne. Men det påvirker noget, vi kalder blod-hjernebarrieren, som så skaber en trykgradient, som trækker noget væske ud fra hjernen. Det er fuldstændig ufarligt, men det er en bivirkning af det andet. Men det er ufarligt, det vil man slet ikke lægge mærke til en virkelig fare. Men her, når man lige pludselig ikke er en fare, har man jo tid til at virkelig mærke efter, hvad søren er det, der sker, hvorfor sker det, og hvad bliver så uvirkelighedsfølelsen til for en tolkning? Ja, det bliver nok til, at jeg er ved at blive sindssyg, eller miste kontrol. Og det er alt sammen forkert, men man tror på det, fordi man ikke ved bedre, hvor skulle man vide det fra. Og så bliver amygdala jo endnu mere aktiveret, fordi nu fortæller man jo hele tiden, der er noget galt også. Og til sidst kan amygdala faktisk reagere på de reaktioner, den selv laver ud i kroppen. Og på den måde lave en ond cirkel, fordi den ser det som en trussel nu, fordi jeg hele tiden har fortalt mig selv, at jeg er bange for de reaktioner, jeg får, når amygdala reagerer. Ja, og så bliver det loop til et panikangstanfald. Præcis, og så får man en sådan vedligeholdende cirkel, hvor systemet forstærker lidt sig selv, og gør det mere og mere angst. Og det er det, man forsøger at løse lidt op i på forskellige måder, og det skal vi komme ind på, når vi snakker lidt mere om terapi. Når vi snakker om angst og angstlidelser, så plejer man ofte at inddele det i forskellige typer, og det er jo ofte efter hvilke situationer man oplever angst i, hvordan angsten opleves, hvad man er bange for, eller hvad det er, man undgår og flygter fra. Og alle de her forskellige angstlidelser, de har jo meget til fælles, og man kan sige, at vedligeholdelsesmekanismen er ofte nu af det samme. Der er også et stort overlap mellem dem. Nogle beskriver, at de har mange forskellige angstlidelser, eller at der er sådan et overlap i symptombilledet. Og så kan nogen sige, hvorfor har vi brug for de her forskellige kategorier, men man kan jo sige, at det hjælper os klinikere og forskere til at genkende nogle forskellige prototyper og fintune nogle behandlingstilgange, kan man sige. Men kunne du tage os lidt igennem de mest almindelige angstlidelser? Så kan jeg nok hjælpe dig med at liste dem op, så du kan sidde og bare læne dig tilbage. Hvis vi nu starter med kan jeg ret godt. Ja, det der. Så lad os starte med enkeltfobierne. Ja. Der er jo omkring, jeg tror, man er listet op mod 450 forskellige enkeltfobier. Og det er jo et meget konkret, altså man bruger faktisk mere ordet frygt om fobier end angst. Fordi frygt er sådan en direkte trusseloplevelse. Og det er lidt konkret ting, man er bange for. Ja, ja. Altså det er jo klassisk, edderkopper, slanger, højder og så videre. Men det sjove er jo, at folk ofte tror, at det er en helt anden årsag, end det egentlig er. For eksempel højder,
så tror folk jo, hvis ikke man selv har højdeskræk, at det er fordi folk er bange for at falde ud. Det er det faktisk oftest ikke. Det er mere den her igen med angsten for miskontrol. Hvad hvis jeg selv springer ud? De fleste kender det nok fra, hvis de har stået på en eller anden togperron, at man står meget tæt på perronen, kanten, og så, gud, hvad hvis jeg lige pludselig sprang? Men nogen har det så meget, at de simpelthen ikke tør tage op i højder. Jeg bor selv i meget højt oppe, og jeg har patienter der, så nogen kommer med et eller andet problem, og slet ikke egentlig kom for det, men det bliver det første, vi arbejder med, fordi ellers skal de slet ikke komme ind ad døren. Og det er jo så sådan en højdeskræk kan faktisk behandles på ofte mellem 10 minutter og en halv time. Ja, og selvom de har haft det hele livet. Ikke? Ja, og sådan er det med mange af de der fobierne. Og, ja, de er meget nemt behandlige i virkeligheden. Ja, lige præcis. Og en af kernen i det er jo det, man kalder eksponering. Men det kommer vi ind på, når vi skal snakke om behandlingen. Ja. Så det er fobierne, og det er jo næsten ingen begrænsninger i forhold til, hvad man kan have fobi for. Nej, det sjove er, at man kan faktisk næsten lære at blive bange for alt. Der er noget, der er sværere at blive bange for noget andet, fordi noget ligger også allerede prækodet ind i amygdala genetisk. For eksempel noget, der bevæger sig hurtigt, kan man meget hurtigt få folk til at blive bange for. Og det er jo smart at være måske bange for noget, der bevæger sig hurtigt helt fra gamle dage med slanger og edderkopper. Det giver mening, evolutionsmæssigt. Ja. Men så i dag så kan man altså få en overdreven angst for det. Og så reagerer amygdala jo på samme måde, som vi snakkede om før, med flight-mekanismen, med væk fra edderkoppen, og man får de her kropslige reaktioner, som er meget voldsomme. Det sjove er jo, at pulsen går jo altid op ved angst, men ved en af fobierne ud af de cirka 450, der er registreret indtil videre, der er der faktisk en, hvor det er den stik modsatte reaktion, man får. Det er, at ved blodfobi, der falder blodtrykket, og der kan man faktisk besvime. Hvorimod alle angstlidelser, der stiger blodtrykket, og det modvirker jo, at man besvimer. Men folk er meget ofte, også når de får den her uvirkelighedsfølelse, bange for at besvime, og tror, nu besvimer jeg, og så kunne det også være pinligt, osv. osv. Men med blodfobi er faktisk den eneste, hvor man besvimer, og forklaringen er jo også evolutionær, for alt handler jo igen, som du sagde før, om overlevelse. Og det er jo smart, at hvis man er ved at forbløde i gamle dage, og så ligge ned, for så skal hjertet ikke pumpe mod tyngdekraften og få blodet op til hjernen, men så kan det bare, når man ligger ned, løbe op til hjernen, og så skal behøver trykket ikke være så højt, hvilket jo være uhensigtsmæssigt, hvis man er ved at forbløde. Så det øger overlevelsen. Ja, men det er ikke alle, der har den genetiske disposition længere, så det er ikke alle, der jo har blodfobi. Men det er jo et godt eksempel, hvor fantastisk vores hjerne og krop fungerer. Den regulerer sig selv på mange måder. Ja. Og så kan man jo sige, at de fleste mennesker har jo nogle ting, de synes er særlig ubehagelige. Nogle er bange for mørke, nogle er bange for edderkopper, så du siger, nogle der synes fugle er ubehagelige. Og så kan man sige, jamen det er jo ikke noget stort problem, med mindre det begynder at påvirke en så meget i hverdagen et eller andet sted. Præcis. Og så kan man jo se, mange mennesker kan ikke lide edderkopper for eksempel, men så har jeg jo også mødt nogen, som starter med, så kan de ikke gå ud af lejligheden, fordi det er edderkopper derude, og alt det der, så begynder det at problemet med amygdala er jo, at den har det med at sprede ringe i vandet. Så når man lige pludselig er bange for en edderkop, så bliver man lige pludselig også bange for måske for et insekt eller en sommerfugl, og lige pludselig så bliver det værre og værre. De fleste lever med deres fobier, men nogen har det så voldsomt, at de selvfølgelig skal i behandling. Og er det så voldsomt, så er det selvfølgelig heller ikke en halv time, men det er ikke noget, der som regel tager ret lang tid at aflære de her fobier. Nej, og jeg havde en periode, hvor jeg ikke kunne lide fugle, for jeg havde en dårlig oplevelse. Ja, pludselig var en fugl, som fløj ind i min cykel, og jeg tænkte, så fik jeg, de har jo ikke kontrol, de der fugle. Men, det har de nu. Men, ja, det er lige præcis det, de har. Og det følte ikke så meget, men jeg synes, det var ubehageligt. Og så skulle jeg kurere en klient med fuglefobi. Nej, hvor sjovt. Ja. Og som var meget hårdt ramt af det. Ja. Og så forsvandt min egen i samme, fordi vi lavede eksponeringsarbejde, vi kom ind på. Så det virker. Men, og det er jo netop det interessante, at du siger, at du havde haft en oplevelse. Din amygdala har registreret, at fugle er farlige nu, og så reagerer den på samme måde hver gang.
selvom jo at stort set de fleste fugle, du kommer til at møde i dit liv, vil aldrig nogensinde flyve ind i dig. Men nu er den generaliserer, alle fugle er farlige nu. Ikke? Jeg er begyndt at stole på dem igen. Ja, det er godt. Ja, og så det næste, så kan vi glide over til panikangst, som også er en sådan næsten prototypisk angstlidelse. Ja, panikangst er jo en interessant lidelse, fordi den har egentlig ikke noget konkret objekt. Man taler om agorafobi, som jo er angst for menneskemængder, eller gå udenfor, eller offentlige steder, eller færdes alene osv. Så det er sådan noget mere konkret. Men panikangst, det kan komme ud af det blå. Lige pludselig, så bliver man bare ramt af, at amygdala eksploderer. Men hvis man ikke kender til amygdala, og det er jo derfor, jeg har udviklet min egen terapiform som et supplement til kognitiv terapi, som jo er den umiddelbart sammen med metakognitiv terapi de bedste metoder for angstlidelser. Lidt afhængig af, hvad angsten kommer af. Det kan vi komme ind på. Relationelle problemer kan også give angst, og der er det ikke specielt anvendeligt med de terapiformer, men det kan vi komme ind på. Men den panikangsten, så du siger, det kommer pludselig, og så får man nogle voldsomme symptomer. Det kommer meget voldsomme symptomer, fordi at det, der er problemet, er jo, at amygdala åbenbart på en eller anden måde har fået en fejlinstallation og tolker, at man der, hvor man nu er der en eller anden fare. Og når den reagerer spontant, og man ikke forstår hvorfor, ja, så er det jo, man søger på skadestuen, for tænker, at hjertet hamrer der ud af med 200 slag i minuttet, og hvad søren sker der? Og så er det jo, man har fået et... Så er det, man tror, man måske er ved at få et hjertetilfælde eller et eller andet, ikke? Og så er det jo forhåbentlig, at lægen skal konstatere, hey, det er formentlig angst. Og så er det jo, at man nu får metaangst, altså angsten for angsten, og begynder at få rigtig meget angst fremover, hvor det skal komme igen, fordi det var jo rigtig ubehageligt. Og der er min pointe jo, at hvis man ikke lærer folk at forstå, at det er fordi din amygdala kan lave uafhængige vurderinger af din omverden, som du ikke er klar over, og bare begynder at reagere, så fatter man jo ikke, hvorfor den gør det. Og så går man jo hele tiden og bange for, hvornår kommer det igen. Så det, der er super vigtigt her at lære, det er jo, at jamen, det er sådan set bare en fejlinstallation, din amygdala. Det er bare nogle overlevelsessymptomer, du mærker i din krop. Man kan faktisk gå så vidt efter min mening, i stedet for at kalde det angst, kalde det overlevelsessymptomer. Ligesom med eksemplet med faldskærmsudspringeren. Det er, hvordan du tolker situationen, der gør, om du springer eller lader være. Den første tolker det ikke som angst, men som et adrenalinkick. Den anden som angst, og det skal jeg bestemt ikke udsætte mig for. Nej, så panikangst er det her, der kommer ud af det blå, og det kan være meget invaliderende, og egentlig synd, når man tænker, hvor mange der går med det og har gået med det i så mange år i deres liv, og virkelig bliver invalideret af det, når det faktisk er forholdsvis nemt at behandle. Ja, lige præcis. Og det man jo ofte bliver bange for, så du siger, det er jo, at man kan få et hjertetilfælde, eller at man besvimer, eller at man bliver skør. Man bliver skør, man bliver sindssyg, man kan ikke få vejret, man mister kontrol, og alle de ting er jo ikke rigtige. Det er de her fejltolkninger, jeg kalder negative osmotiske tanker. Og det er jo det, vi er omvandrende fortolkere, og vi kan ikke lade være at fortolke, og når der er noget, ikke vi forstår, så tillægger vi det en mening, og når så kroppen reagerer, så bliver kroppens signaler faktisk bevis for vores tolkninger, altså falske beviser selvfølgelig, ikke? Men vi tror på det, for jeg kan jo mærke det. Og det er jo et af de store problemer, at man kan måske godt med panikangst se, at jeg er jo ikke i fare, men jeg føler det så meget, og den dikotomi, den dialektik, der er der, det er jo rivaliserende netværk i hjernen. Det er jo, at bevidstheden kan godt forstå, at jeg er ikke i fare, men amygdala har sin egen agenda, og den har jeg ikke nogen fornemmelse over, for den lever sit eget liv. Et standard eksempel, jeg bruger her, er også en flyvemaskine eksemplet, at hvis man har folk, der er bange for at flyve, som også kan være en fobi, så er det igen ikke som regel angsten for at styrte ned, men mere angsten for ikke at kunne komme ud. Så hvis jeg stiller den her person, der har den her flyangst, spørgsmålet, og udelukker med min spørgeteknik deres, hvad skal man sige, logik, at spørge, hvor meget vil du så gerne ud, når du sidder der i procent? 100%, siger de så, ikke? Hvis jeg spørger deres logik, så amygdala ikke kan svare eller reagere. Vil du gerne ud i 10.000 meters højde? Nej, det vil jeg ikke. Hvor overbevist er du om det? 100%. Så amygdala vil ud
og den rationelle del af din hjerne vil 100% ikke ud. Ja. Og det viser de her rivaliserende netværk, og når folk igen ikke forstår det, så får de angst. Og det er derfor, det for mig er så vigtigt at forklare mine patienter, hvad det er, der sker i hjernen, fordi ellers forstår de ikke, hvad søren er det, der sker. Og så kan de få de her selvkritiske, bebrejdende fornemmelser af, at jamen, der må være noget helt galt med mig, for andre kan jo, og jeg kan jo godt se, at det ikke er farligt, og hvorfor reagerer jeg så sådan alligevel? Men når de får forklaringen, og de virkelig lærer at forstå den, så bliver de lige pludselig ikke bange for den mere. Og det virker vanvittigt effektivt. Det er det. Du lytter til Psykologens Hjørne. I dagens afsnit ser vi nærmere på angst og angstlidelser med psykiater Sebastian Svane. Og så er det næste, som er en af de mest almindelige kategorier, som hedder social angst. Ja. Hvad handler det om, Sebastian? Jamen, det er jo den der angst for kritisk opmærksomhed, eller at være pinlig, og så undgåelse af det her. Bange for at gøre noget fejl og lave noget. Præcis. Ikke? Man er meget optaget af, hvad andre tænker om en, og hvordan man virker på andre. Man taler om et meget interessant begreb om covert narcissisme, som er, at ægte narcissister, de er jo optaget af, at andre skal kunne lide dem, eller er bange for, at de ikke kan lide dem. Hvor socialfobikeren hele tiden er bange for, at folk synes, at de er forkerte osv. Så de er jo så overoptaget af, hvordan de virker på andre. Og så er det vel ofte den der dobbelt lag i det. Først så bliver man bange for at gøre noget fejl og noget pinligt, så bliver man nervøs, og så begynder man at blive nervøs for, at de andre skal se, når man får de der angstsymptomer. Nej, nu ser de, at det er rødme og sveder, og så tænker de, at jeg er helt skørt og mærkelig. Nemlig ikke. Og så bliver det først skidt. Ja, præcis. Ikke? De er jo meget bange for ofte det der med, om de rødmer, om de skal på toilettet, om de kan holde på vandet, eller skal af med afføringen. Og det er de totalt optaget, og især hvis de rødmer, så er det meget det der, jamen hvis folk ser, at jeg rødmer, så tolker de det som, at så synes de nok, jeg er svag, og har ikke styr på mig selv. Og det bliver så man så fuldstændig optaget af, så man til sidst undviger alle mulige sociale situationer, for ikke at komme i den situation. Og det er jo livsbegrænsende, fordi jo mere man undviger, jo mere bliver man jo hæmmet i sin livsførelse. Men det er ofte, og det beskrives, at det er et meget godt ord, social fobi. Jeg kan bedre lide begrebet social fobi end social angst, fordi social fobi er jo, at det er nogle specifikke sociale situationer. Hvorimod, hvis man er nærmest bange for alt og alle, og det bliver en del af ens personlighed, så taler man om en personlighedsforstyrrelse, som man kalder undvigende eller evasiv personlighedsstruktur, som jo er noget lidt andet. Ikke? Og så er socialfobikerne også både meget bange, inden de skal lave noget socialt, har en masse negative osmatiske tanker om, hvad kan gå galt, hvordan vil de bedømme mig, hvordan skal jeg tage mig ud, hvad skal jeg tage på, hvad skal jeg sige det rigtige, jeg skal være morsom, jeg skal være sjov, jeg skal virke intelligent, og min partner skal muligvis også gøre det, osv. Så er de enormt optaget af det under situationen, og så er de der også efter situationen, det man kalder postmortem kritik. At de simpelthen går og tænker, sagde jeg det rigtigt? Hvad sagde jeg mon der? Kan jeg vide, hvordan de opfattede det? Og så ligger man vågen hele natten og tænker over det. Ikke? Ja, og så ved man jo, hvad det sker. Så finder man frem til små ting, man måske har sagt eller gjort, som var lidt, nej, har de andre lagt mærke til det? Præcis. Og så gør man det til en stor ting, som ender med at overskygge hele den ellers gode aften, man har haft. Præcis, ikke? Så det er jo nogle der ligeholdende mekanismer. Og det socialfobiske opstår jo på en helt anden måde end panikangst. For det har ofte noget med ens opvækst at gøre. Der har måske været meget fokus på at man er blevet mobbet, eller kritiseret, eller ikke støttet. Det kan både være i skolen, eller forældre, søskende. Så man har oplevet nogle situationer, hvor man har oplevet det som pinligt. Og så får man den der indre selvstraffende kritiker, der siger, ej, det var pinligt, og du var til grin, og alle kiggede på dig, og de så, du rødmede, og så videre, så videre. Og så bliver det
igen til angst. Ja, og så kan vi tage den kategori, man kalder generaliseret angst. Ja. Hvad er det for noget? Det er jo igen, ligesom panikangst, er det jo ikke særlige situationer, det nødvendigvis opstår i. Men det er sådan mere en frit fluterende angst, som sådan mere eller mindre er konstant, fordi man hele tiden bekymrer sig og er ængstelig. Man har muligvis genetisk en disposition for en overreaktiv amygdala. Jeg tror ikke, man kan godt se, at der kan løbe angst i familier og psykiske lidelser i familier, men jeg tror ikke, man arver angst, men jeg tror, man kan arve en amygdala, som reagerer nemmere end andre, og det er for nogen evolutionært jo, kunne det jo øge overlevelsen, så evolutionen prøver alle muligheder. Nogen reagerer måske meget, meget mindre og for lidt. Jeg tænker nogle gange, de der climber, hvad de hedder, de der kravler op i hænderne på stejle bjergsider, uden net og free climbing. Free climbing, det er det hedder, ikke? Nogle gange tænker jeg sådan lidt, enten er de overeksponeret, eller også er de simpelthen, har de ikke nogen særlig reaktiv amygdala. Og så var der en udsendelse, jeg så om en af de her free climbers, som, hvor han blev lagt i en scanner, og hvor de viste ham forskellige trusselsbilleder, sådan som jeg forstod det. Og den reagerede mindre aktivt amygdala end hos den almindelige befolkning. Det giver mening, det du siger. Så det er jo interessant. Ja, bestemt. Ja. Men hvis man bekymrer sig om alle mulige ting, og det er jo ikke bare sådan almindelige bekymringer, som vi alle sammen har, men man overbekymrer sig. Altså, jamen, hvis jeg nu tager derhen, kan jeg så finde en parkeringsplads? Hvis jeg ikke kan finde en parkeringsplads, gud, hvad gør jeg så? Og så bruger man altså timer på at spekulere og gardere sig og tage 3 timer derhen for ting hvis nu og så videre. Ikke? Ja. Og det kan jo også være en indlæring, eller er jo primært en indlæring, fordi hvis man har haft nogle forældre, som måske selv har været overbekymrede eller ængstelige eller overinvolverede, ja, så får man det, der kaldes stedfortrædende indlæring. Og så kan man selv jo lære, at jamen, verden er farlig, og det her redskab til at bekymre sig, det må jeg jo benytte mig af. Og intet kunne jo være mere forkert. Det er ikke et redskab, det er det værste, man kan gøre, men det kan vi komme ind på, når vi snakker om lige terapi. Præcis. Man begynder at tænke bekymringen som en måde at undgå det på. Og man kalder nogle gange generaliseret angst som lidt fritflydende angst, for at vise, at det er ligesom ikke nogle enkelte ting, man er bange for. Det er ligesom lidt det hele. Ja, og det gør jo også, at behandlingen må være lidt anderledes nogle gange, men det kan vi måske komme ind på. Og så kan vi jo sige, at inden for angstlidelserne, så har man også det, man kalder PTSD, OCD, men det tænker jeg, at jeg vil bruge et eget afsnit på. Okay. Så det kommer vi det er jo også en af mine yndlingsområder. Ja, det kan være, at du må komme tilbage igen. Det vil jeg meget gerne. Jeg har haft mange patienter igennem 30 år med OCD. Det er nemlig det. Og det er en meget spændende lidelse. Og det er jo også en neurologisk lidelse. Så ligesom ADHD er OCD også en neurologisk lidelse, så den skal ofte behandles både altså medicinsk og terapeutisk. Ja, mange har lidt gavn, og det er også ikke. Og, Så det må vi vende lidt tilbage til. Og så er der jo også de somatoforme tilstande med angst, altså sygdomsangst, ikke? Somatisering og hypokondri. Helbredsangst er også endnu det. Ja, lige præcis. Ikke? Og det OCD og generaliseret angst og sygdomsangst, de har mange lighedspunkter. Det er stort de overlapper meget. Nogle gange kan det faktisk være svært at finde ud af, hvad der er hvad. Ja, og lige præcis som jeg nævnte tidligere, det er også det er overlap, og mange har jo også lidt flere ting. Ikke? Så det der med, som kliniker, så skal man nogle gange sidde, og hvad skal vi starte med? Men ofte så finder man ud af, når man arbejder med en ting, så kan det også smitte lidt over, fordi det er jo nogle af de samme tankegange og vedligeholdelsesmekanismer, man kan bruge til flere ting. Og også formentlig nogle af de samme neurologiske kredsløb, der er i spil. Ja. Og så er der jo også den personlighedsforstyrrelse, jeg lige kort nævnede med den undvigende evasive personlighedsstruktur, som jo også giver angst. Men man kan sige, at alle
lidelser kan jo give angst. Skizofreni kan jo også give angst, ikke? Ja. Og så videre. Og så er der jo den normale angst. Okay. Men fedt, du fortsat tager hul på Men det er jo det, at alle lidelser kan jo give angst, men det er jo interessant, det er jo den med panikangst, er jo netop meget ofte bange for at blive sindssyg, fordi de fejltolker på deres amygdala-symptom, uvirkelighedsfølelse, svimmelhed, pupildilation, når pupillerne udvider sig, så ser man sløret, og alt det her bliver så til fejltolkning af at blive sindssyg. Og det interessante er jo, at når man spørger den med panikangst, så er det meget sjældent, de i virkeligheden kender til de rigtige sindssygdomssymptomer, som jo overhovedet ikke er sådan. Nej, lige præcis. Så jeg plejer sådan lidt drilsk at sige, jamen hvis den sindssyge har de symptomer, så er det fordi vedkommende er angst, men det er ikke sindssygdomssymptomer. Og et af symptomerne ved sindssyge er jo manglende sygdomsindsigt, og den med panikangst eller angst har jo næsten ikke andet end fokus på sin lidelse og sygdom og symptomer hele tiden. Lige præcis. Godt point til. Og nej, lige præcis, at man ser jo angst som som en del af det må være menneske selvfølgelig at have angst, men ofte så ser man for højt angst ved stress, depression, psykose, så du siger, personlighedsforstyrrelser, alkohol, stofmisbrug og mange. Men man kan i hvert fald sige, og nu som vi arbejder meget med selvfølgelig på psykoterapeutisk afsnit, hvor vi har kollegaer med angst og depression, de kommer jo meget tit sammen. Ja, det gør det. Og det kan jo være af flere forskellige årsager, fordi man kan jo have en angstlidelse, som begrænser ens liv så meget, fordi man får så meget undvigeadfærd, og undvigeadfærden er jo problemvedligeholdende, også ofte problemforværrende, plus man får jo aldrig set på, hvad det egentlig er, der er farligt, når man undviger, fordi man undviger. Og så kan man opretholde sine fejltolkninger om, at det er farligt. Hvad var egentlig spørgsmålet? Nej, i forhold til, at angst og depression ofte... Nå ja, det var depression, ja. At hvis man så har undviget så meget, at man faktisk er blevet virkelig begrænset i sit liv, så bliver man jo også trist, og så kan det jo selvfølgelig gå over en depression. Nu er depression om mange forskellige ting. Depression er ikke én lidelse, men det kunne forklare det, ikke? Men depression kan også højne arousal-niveauet i hjernen og stresse hjernen mere, og det gør, at amygdala nemmere trigger. Og derfor kan man så også ofte se, at det er nemmere at få angst under en depression. Så det kan også være den anden vej rundt, eller begge dele på en gang. Ja, og når man skal, behandling, skal man jo tage stilling til, hvad kommer egentlig først? Ligesom det er altid en god idé, ikke? Fordi hvis det... Der kan også være en personlighedsforstyrrelse, der fører til angst og depression. Og hvis man hele tiden bare behandler i overfladen, men egentlig ikke det, der hele tiden udløser depressionen, som hvis det var angst, så vil det jo blive ved med at komme tilbage. Ja, lige præcis. Så der kan være mange sårbarheder for at udvikle angst og depression. Du lytter til Psykologens Hjørne. I dagens afsnit ser vi nærmere på angst og angstlidelser med psykiater Sebastian Svane. Hvis vi nu bevæger os lidt over i det med behandling, som vi jo begge to brænder for og synes er spændende. Det er jo mange behandlingstilgange, og det afhænger jo lidt af, hvad for en type angst, men og du har jo været lidt inde på, at rigtig fint, at nu er det allervigtigste med angst, det er jo faktisk det, man kalder sådan psykoedukation med et fint ord, som handler om at få lidt viden om, hvad er egentlig de her ting. Så kan man sige, at det er jo mange sådan vedligeholdende faktorer. Hvis du skal opsummere det lidt, hvad er det for en typiske ting, der vedligeholder en angstlidelse? Undvigeadfærd i den grad opretholder angst. Og hvorfor gør det det? Jamen, som jeg jo lige var inde på før, at hvis man undviger noget, så får man ikke set på, om det, man undviger, er farligt. Og så kan man opretholde sin egen tolkning om, at det er det. Man får aldrig modbeviser for det. Så hvis jeg er bange for, at andre synes, jeg er pinlig, når jeg går ind på en restaurant, så er det klassisk for socialfobikeren at kigge ned og ikke kigge på de andre, fordi det er jeg for bange for tænk, hvis de sidder og griner af mig, eller lægger mærke til mig, osv. Derfor er det jo vigtigt at træne netop i sådan en situation, at du skal faktisk kigge op og se på andre, og så vil du jo opdage,
at det passer ikke. De sidder faktisk ikke og kigger på dig. Du er faktisk ikke så interessant. Og noget af behandlingen kunne for eksempel være at eksponere en socialfobiker for at vælte et glas i en restaurant. Og så må de ikke kigge ned, men skal kigge op og se, hvordan folk reagerer. Og så opdager de jo, at folk bare lige kigger, hvad var det, når det var der, og så snakker de videre. Ja. Så man var ikke så interessant, selvom man væltede et glas. Eller så kommer de over og siger, hey, skal jeg hjælpe dig? Eller måske der hjælper, ikke? Ja, lige præcis. Ja, og det er en af de tingene, vi ofte snakker om i forhold til vedligeholdende, er, at man får et sådan trusselfokus. Og det er også det, at man kigger lidt, og det er jo også lidt evolutionært, så du siger, at man hele tiden er på udkig efter fare, som bekræfter det, man er bange for. Ikke? Præcis. Så hvordan vil det være for eksempel trusselfokus på panikangst? Du har jo nævnt det lidt. Men trusselfokus er jo for den panikangst, det er jo at skulle have fokus hele tiden på, sker der noget i min krop, og kunne det være farligt? Ligesom med den med sygdomsangst, der hele tiden har fokus på, kan jeg mærke noget unaturligt i min krop, og så overtolker på det, og altid tolker på det som det værste. Ikke? Og det er jo sjovt, hvis man kigger på alle lidelser. Jeg tænker jo, ligesom alle psykiske lidelser er i virkeligheden fejltolkninger på en eller anden plan. Og der indgår altid noget med kontrol, også i forhold til alle lidelser. Så den med panikangst prøver jo at få kontrol over sin krop, vil gerne kunne styre kroppen, så den ikke reagerer, som den gør. Den med social fobi vil gerne have kontrol over sine egne reaktioner i forhold til rødme, eller skulle på toilettet, og så hvordan andre tænker. Men det er meget svært at få folk til at tænke på en bestemt måde. Men så danner de jo nogle coping-strategier. For eksempel at please alle andre mennesker. Det kan også være en vedligeholdende faktor end bare at undvige. Hvis jeg nu pleaser alle, så kan jeg måske forhindre, at de tænker dårligt om mig, eller ikke kan lide mig. Og der kan så ligge nedenunder en angst for at miste, eller blive alene. Ja. Så behandlingen går jo meget ud på at blive lidt mere bevidst om alle de der ting, som man kommer til at gøre for at forsøge at håndtere det, men som ofte giver bagslag. Og meget af de der ting, du har beskrevet, er jo det, som ligger lidt under det, man kalder kognitiv terapi, med forskellige variationer. Og så ved man også af behandling, at en moderne tilgang, en videreudvikling af kognitiv terapi er noget, der hedder Acceptance and Commitment Therapy, som arbejder lidt med de samme ting, men har lidt med fokus på at forsøge at rumme og give plads til at blive lidt mere ven med nogle af de her, kan man sige, ubehagelige kropslige tilstander og ens indre kritikere, hvor man arbejder lidt med mindfulness og accept-strategier. Så har man noget, der hedder metakognitiv terapi, som har destilleret lidt nogle af de der tilgange i form af, at man har en tendens til at bekymre sig og ruminere som respons på det, man kalder sådan trigger-tanker. Hvad nu hvis? Prik. Og så er jo en af de tilgangene, som du er meget glad for, og som vi også har brugt meget på psykoterapeutisk afsnit, som du var også med på at indføre der, ved jeg, som hedder skemmaterapi. Kan du sige lidt kort om det? Du har jo været lidt inde på det, men lad os sige bare sådan lidt kort om, hvad det er for noget. Jeg vil lige sige, måske må jeg lige kort sige noget om de andre terapiformer, du nævnte. Bestemt. Altså, kognitiv terapi handler jo blandt andet, som du sagde om det med psykoedukation, at man får mere forståelse for, hvorfor man reagerer, som man gør. Og det vil sige, at man analyserer de tanker, fejltolkninger, man laver i forbindelse med de forskellige angstlidelser. Panikangst på meget på kroppen, social fobi på meget, hvad andre tænker, generaliseret angst meget på, hvad man bekymrer sig om osv. Og så den anden del af kognitiv adfærdsterapi. Det er jo fordi, den kognitive del, det er den del, der tager sig den bevidste del af hjernen. Men adfærdsdelen tager faktisk sig af amygdala. Fordi den kan vi ikke forklare, at den tager fejl. Og det er derfor, man kan sige, at kognitiv terapi i sig selv virker ikke særlig godt, hvis ikke man har adfærdsdelen med, medmindre det ikke er en særlig voldsom angst. Fordi amygdala skal lære af adfærd. Den har fejlenlært sig noget af adfærd, en adfærd, som den er fejltolket på. Nu skal den have nye neurale netværk, der kan lære noget nyt og override de gamle og reagere på en ny måde. Så det er kognitiv adfærdsterapi. Så er der jo metakognitiv terapi, som mere hæver sig op i et sådan mere helikopterplan. Tanker om tankene. Og tankerne om tanken, og i stedet for at gå ind i tanken, så mere se funktionen af tanken. Og det er jo i hvert fald ofte meget effektivt for især generaliseret angst og også OCD,
Og jeg bruger det faktisk også i forhold til panikangst, men jeg bruger det først efter, at de har fået en forståelse for deres negative osmatiske tanker. Fordi det er svært at få folk til at lade være at tænke på, at jeg får et hjertetilfælde og dør, hvis de faktisk virkelig tror, at de gør det. Så der er mange forskellige skoler i det her. De metakognitive tror jo, eller føler, eller mener, at man må ikke bruge noget andet, men der er jo evidens for masser af andre terapiformer, så det er jo ikke sandt. Nej, det er mange måder at komme sig på. Der er mange måder og man kan jo sige, at mange af de scener der er jo en udvikling og en variation af den kognitive også selvfølgelig, hvor den kognitive, ligesom du siger, handler om måske om at tænke anderledes, og det man kalder omstrukturere tankene, tænke mere realistisk, mens man kan sige ACT, Acceptance and Commitment Therapy og metakognitiv vil måske arbejde mere for en anden relation til det tanken. Ikke nødvendigvis at tænke anderledes, men ligesom og det er jo siger, rigtig klogt og alle rigtig tingene fornuftigt, kan virke. Men alle virker, og nogen kan bruge det ene, og nogen kan bruge det andet, og nogen kan absolut ikke bruge det ene, og nogen kan absolut ikke bruge det. Og det er jo det gode, at man har forskellige tilgange. Og så skal man jo, og der er det jo godt at kunne spille på alle tangenterne, i stedet for ligesom at låse sig fast på én ting og sige, mit er det rigtige. Og det er aldrig særlig sundt tilgang til verden. Vi er nogen, der kan lide lidt forskellige tilgange. Vi kan godt lide forskellige tilgange, fordi psyken er kompleks og har mange forskellige måder og både kan forstås og reagere på. Og så har jeg jo så også tilføjet mine eget bidrag, som jeg jo kalder neurologisk bevidsthedsterapi, som jeg også beskriver i min bog. Ja, lige præcis. Og så lad os... Og det er det med, at hvordan amygdala reagerer, og at den kan reagere uafhængigt, og alt det der, at man forstår det, og at amygdala ikke er et angstcenter, men et trusselscenter. Og vi skal nå at snakke lidt om den bog. Kunne du sige, før vi... Skal jeg lige fortælle om skematerapi? Ja, kan du? Ja, lige præcis. Ja. Det var det. Så, men skematerapi, det har jo vist sig, at inden for kognitiv terapi og metakognitiv terapi og andre tilgange, der er noget med det relationelle, som ikke har samme fokus i de terapiformer, som mentaliseringsbaseret terapi, dialektisk adfærdsterapi og skematerapi har. Det er 3 evidensbaserede terapiformer. Jeg er uddannet dem alle 3, så jeg har faktisk et sammenligningsgrundlag. Der er ikke så mange, der har alle 3 uddannelser, og det er ikke for at prale. Men det er faktisk, fordi det har givet mig en enorm indsigt i, hvad er det, jeg synes, der giver mest mening for patienterne, og hvad virker hurtigst bedst. Og der er jeg helt klart landet på skematerapi. Da jeg blev ledende overlæge på det psykoterapeutiske afsnit, som du har været ansat på jo, for snart 15 år siden, der var vi 3 ansat, nu er vi jo så over 40. Og der indførte jeg, som du siger, jo skematerapi, da vi skulle behandle personlighedsforstyrrelser. Og der ville jeg netop ikke bare arbejde kognitivt, men havde været til nogle kurser med Jeffrey Young, som er grundlæggeren, og lærte ham også at kende, og blev også selv superviseret af ham. Og det indførte jeg så, og det har jo vist sig at være en nærmest revolution, i hvert fald i mit eget liv, for at se, hvor fantastisk effektivt det virker på folk, og hvor meget folk kan genkende sig i det. Og det er jo, man sige, det er nogle grundlæggende antagelser. Et skema er en grundlæggende antagelse om ens selv og verden, som føles rigtigt, men er forkert. Og de dannes på baggrund af grundlæggende behov i vores opvækst, som ikke er blevet opfyldt. For eksempel kærlighed, tryghed, omsorg, relevante og realistiske grænser, autonomi, spontanitet og leg. Hvis de ting er blevet hæmmet eller ikke udviklet tilstrækkeligt, inden personligheden er støbt i cement, når vi er omkring en 18, 20, 25 års gamle, mere lidt højere for mænd end kvinder. Når personligheden ligesom er støbt i cement der, så kan den stadig godt udvikle sig og ændre sig på masser af måder, men vores grundnatur er ligesom formet. Og de skemaer, vi så har fået dannet, de uhensigtsmæssige, dysfunktionelle skemaer på baggrund af behov, der ikke er blevet opfyldt, dem har vi så også med os desværre mere eller mindre resten af livet. Man kan inddele dem i forskellige grader. Og et eksempel på sådan et skema kunne for eksempel være et svigt forladt skema, angst for at miste. Så hvis en dreng er vokset op i en familie og har oplevet, at far og mor begyndte at skændes, da han var 7 år gammel, og et halvt år efter blev de skilt, og så forsvinder far ud af ens liv for evigt. Så finder mor nogle år efter en ny mand, en stedfar, man så knytter sig til,
Nu er man 13-14 år, så begynder din dag at skændes, og så bliver de skilt, og så forsvinder han ud af ens liv. Nu kan man have fået et angst for at miste skema, som knytter sig også til amygdala. Når man så bliver voksen, og så selv kommer i en relation, og en dag måske begynder at skændes, så kan amygdala reagere, og så vil man tolke det som, Gud, det er et udtryk for, at nu bliver jeg nok forladt og svigtet. Så man får nogle stærke kropslige reaktioner. Så får du dine amygdala-reaktioner, hjertebanken, sveden, rysten, mundtørhed, uvirkelighedsfornemmelse osv. Og det bliver så et falsk bevis for, hun er nok værd, eller han, at forlade mig. Og det er jo selvfølgelig ikke rigtigt, men man tror på skemaet, fordi det føles rigtigt, men er forkert. Og så har man jo altså konstateret eller opdaget indtil videre, at der findes 18 sådan nogle skemaer. Og man kan vel sige, at ofte omgivelsene vil jo opleve det som en meget voldsom reaktion i forhold til, hvad situationen ligger op til. Det er jo altid det, ja. Og så forsøger man jo at håndtere det på bedst mulig vis, som man har lært sig. Præcis, så det er det, vi kalder coping-strategier. Og de coping-strategier, det kan være, at jeg pleaser alle andre, for de skal kunne lide mig og ikke forlade mig. Det kan også være, at jeg har det, man kalder de ufravigelige normer. Jeg prøver at gøre alting perfekt, og må ikke lave fejl og så videre, fordi så kan jeg jo ikke kritiseres, og så vil folk også synes, jeg er god, og så vil de heller ikke forlade mig, eller jeg vil ikke miste mit job, eller og så vil jeg ikke alene, og alle de her ting. Så de her coping-strategier bliver også til skemaer, for de bliver dannet også meget tidligt, for ligesom at løse grundskemaerne. Og de her ting har du jo udfoldet rigtig fint i jeres nye bog. Og det kan jo tage os over til det næste ting, vi skal snakke om. Fordi du har jo skrevet bogen Uden angst, sammen med journalist og podcastvært Frederik Dirks Gottlieb. Og det er jo en rigtig fin bog. Det er en meget modig og fin beskrivelse af noget sårbart fra hans side, og hvor du har udfoldet en del af de ting, vi har snakket om i dag på en rigtig fin måde. Men kan du sige lidt om, hvad er baggrunden vært for den her bog? Ja, det var jo meget interessant. Jeg fik Frederik som patient og behandlede ham for lidt forskellige former for angstlidelser, også nogle personlighedstræk med angst, altså sådan lidt evasive træk, undvigende personlighedstræk, men også noget panikangst, noget social angst, også noget generaliseret angst. Og så brugte jeg faktisk alle de her metoder, og han var så begejstret, for han sagde, at han havde gået hos andre terapeuter, og det havde en havde vist delvist virket på noget af det, men generelt havde det ikke rigtig sunket ind og virket. Og da han så de her metoder, så blev han meget begejstret og sagde, det skal jo ud, det bør jo andre også få glæde af. Han har lyst til at dele erfaringerne med andre, skriver han i forord. Lige præcis. Ja. Og så besluttede vi at gentage forløbet. Der var gået nogle år, hvor vi havde snakket om det, og så besluttede vi at gentage hele forløbet og lave det som en podcast. Og det gjorde vi så. Jeg tror, det var lidt over 20 timer, ikke på én gang, men altså sådan en terapistationer, vi så optog, og var egentlig ideen, at det skulle udgives som en podcast. Men så opdagede Lindhardt og Ringhof forlaget, at vi var i gang med det her, og spurgte, om de ikke måtte lave en bog ud af det i stedet for, at bruge det så podcasten og fik det overskrevet til en bog og koncentrerede det i den her bog. Og i bogen får jeg så demonstreret både kognitiv terapi, metakognitiv terapi, min egen neurologisk bevidsthedsterapi og så skematerapi. Du kommer godt omkring. Jeg kommer rigtig godt omkring. Og det sjove er jo, når folk, titlen er jo på bogen Uden angst, den er sådan lidt dobbelttydig, for det er jo både, at Frederik kommer helt ud af sin angst, kommer også ud af sine problemer med hovedpine, som han har haft hele livet og så videre, det forsvinder. Og så den anden del af titlen går jo også på, at, som du netop sagde, der skal virkelig mod til at stille sig frem og blotlægge sig selv for hele verden, når man i forvejen er en kendt person. Så det er jo en enorm og en kæmpe chance for mig at få udbredt de her budskaber, så folk kan se, der er faktisk noget, der virker. Og nu bliver jeg jo bombarderet, det gør han også jo med 20 mails om dagen med folk, der siger, at det har ændret deres liv, og meget det har betydet for dem. Og det, jeg synes, der er vigtigt, det er også, at man behøver ikke have angst for at læse bogen. Man kan få en enorm selvindsigt generelt i at læse bogen, fordi man
lærer om de her 18 skemaer, som alle vil blive berørt af på en eller anden måde, fordi vi har dem alle sammen i en vis grad, og det giver en selvindsigt. Gud, det er derfor, jeg altid har gjort sådan. Det er derfor, jeg reagerer så voldsomt i de situationer. Det er derfor, jeg bliver så vred i de situationer. Det næstsidste kapitel handler faktisk også om vrede. Den indsigt, og jeg er i gang med at skrive bog nummer 2 nu, som handler mere om det relationelle, og folk også med parproblemer og vredesproblemer osv. Men det er jo for at forklare også, at angst kan jo altså også komme af nogle helt andre ting, nemlig sådan eksistentielle ting. Altså angst for at blive svigtet, angst for at blive alene, angst for at dø, meningsløshed, og angst for at fejle i karriere, angst for, om jeg kan stole på andre mennesker, angst for at være udenfor. Der er så mange ting, som også kan give angst, som jo ikke passer ind under bare panikangst eller social fobi eller så videre. Nej, og det har I gjort rigtig godt, som sagt, en anbefaling herfra til at læse den bog. Den er rigtig fin. Og nu som er kerne i meget af sådan angstbehandling, og jo mere man forstår om angst, det er jo det der med, at det er jo ofte 2 sider af samme mønt, at lige så du siger så fint, at det er vores ven. Angsten er den, der beskytter os. Ja, men den gør, vi har overlevet. Ja, den gør, at vi overlever. Men prøv at sige lidt om, hvad kan angst ellers have gode ting? Fordi jeg tænker, det er jo nu med, at den skærper en og gør, at man performer bedre. Ja. Især når man selvfølgelig har fundet en måde, at den ikke fylder mere, end den skal, for eksempel, så den ikke bliver lammende for en. Men du er jo gammel operasanger, og arbejder med mange, der skal performe, som jeg også gør det i mine behandlinger og terapier. Men sig lidt om, hvordan kan angsten være en drivkraft, og nu man kan bruge positivt? Det er jo et meget interessant emne. Der er også faldt over en bog for nylig, jeg kan ikke huske, hvad den hedder, men det var sådan noget med, hvor man undersøgte forskellige forfattere og malere, tror jeg også, der har haft angst, og hvordan det kan føre til en kreativ proces, og også hvordan man kan skrive sig ud af angsten. Søren Kierkegaard også skrevet om angst og så videre. Så det kan også være en inspiration, men man skal nok også være lidt påpasselig med at sige, at man skal, altså det er nok lidt myte det der med, at man skal jo have det forfærdeligt for at kunne skrive godt, eller blive en god kunstner, og ligesom at også en anden myte med, at kunstnere, de er jo en lille smule sindssyge selv, de har jo en rem af huden, eller et eller andet, ikke? Eller psykiater og psykologer er selv halvskøre, ikke? Der er jo ikke noget, der er så forkert, end at store kunstnere er sindssyge. I hvert fald, der har selvfølgelig været nogen, der har været det, men man skal jo være temmelig klar og bevidst for at strukturere og kunne kreere. Ja, det er ikke? præcis. Og det er jo, som du siger, jeg havde en forestilling i Sydney, en udendørs live-forestilling for, jeg tror, der var 100-150.000 mennesker uden for Sydney Opera House, hvor jeg skulle debutere i en hovedrolle med en af verdens største sopraner dengang. Intet John mindre. Sutherland. Intet mindre. Jeg var jo ikke mere end 5-26 eller sådan noget. Og der kan jeg jo huske, at der gik jeg jo ind og undrede mig over, at jeg faktisk ikke har angst. Men det var jo den der følelse af, at jamen, når de tror, at jeg kan det her, så må jeg sgu være god. Så nu går jeg bare ind og fyrer den af. Men ellers er du jo ret, når man går til eksamen. Det er jo godt at have lidt sommerfugle i maven, fordi det aktiverer jo ens sanser, og man bliver mere... altså det er ligesom lidt en slags kokainrus, ikke? Man bliver bedre til at performe nogle gange, ikke? Men hvis det så bliver for meget, så bliver det jo modsat, og det skal man jo så have hjælp til. Ikke? Jeg har jo mange kunstnere fra Det Kongelige Teater, fordi jeg selv har været sanger, så når de ser, der er en psykiater, der både selv kender lidt til den verden, så er det også betryggende for dem, fordi de tænker, at han forstår, hvad det er, jeg bliver udsat for her, når jeg skal ind på scenen. Ja, vi skal til at runde af. Vi kunne jo snakke timesvis om det her ting, Sebastian. Men hvis man skulle... Jeg vil gerne tage med nogle lytterspørgsmål, som jeg har en lille passage med. Et par spørgsmål. Det er en, der spørger om... Man taler jo meget om de her diagnoser for tiden. Og så kan man sige, skal man have en diagnose i forhold for behandling for angst eller noget. Hvordan kan man skille? Nogen siger, i gamle dage, så kaldte man det at være genert. I dag
er man social angst. Hvad tænker du om det? Jamen, jeg er meget enig i, at diagnoser har mange problemer. Man er jo også ved at gå over til et nyt diagnosesystem, hvor man mere kigger på ens funktionsniveau. Men der er godt og ondt ved diagnoser. Altså som du selv var inde på i starten, så kan det guide en lidt i retning af, hvad behandling man kan tilbyde. Men ligesom jeg synes, det er vigtigt at have evidensbaseret behandling på en stor vifte af forskellige former for evidensbaseret behandling, fordi det er jo ikke sådan, at folk kommer ind, og så har de kun rent den diagnose og rent den diagnose. Det er jo ofte en blanding af lidt af hvert og træk for noget tredje osv. Så derfor så er det godt at kunne hele viften af forskellige behandlingstiltag, og ikke bare én behandlingstype. Det er også derfor, jeg bedre kan lide begrebet skemaer. For skemaer, der kan man se, jamen, du fik det her ar på dit sind, da du voksede op, fordi du blev svigtet, for eksempel. Og nu reaktiveres det, når du bliver voksen. Nu forstår vi, at når du er i situationer, der ligner det blev dannet på, så reaktiveres det. Og så reagerer din amygdala på det. Så får vi en forståelse, i stedet for at vi bare sætter, jamen det er en eller anden form for angstlidelse. Ikke? Det giver jo meget mere indsigt end nogle symptomer, som vi prøver at sætte i nogle kategorier. Når du opfylder så mange, så har du det. Ikke? Hvad så, når man har lige under, men har det af helvede til stadigvæk? Ja, så har man ikke en diagnose eller hvad. Ikke? Altså, så skemaer fortæller meget mere om årsagerne, og hvad der sker, og hvordan man kan håndtere det med indsigten og nye coping-strategier, som er sundere. Ja, og som behandler, så bliver man jo heller ikke... det er jo sådan, man går til og forsøger at forstå, hvorfor har man det, som man har det, og hvad kan man gøre med det, når hænge sig op i selve diagnosen. Et spørgsmål med, det andet spørger, statistisk, så plejer man at sige, at det er mere end dobbelt så mange kvinder, som får en angstlidelse, end mænd. Er det, fordi vi er dårlige til at diagnostisere, mændene ikke fanger dem, eller fordi de ikke henvender sig? Jeg tror, mænd har lige så meget angst, men de coper på det på en anden måde. Lige præcis. Sådan tænker jeg også, at mange går med meget angst, og så kommer det til udtryk måske i misbrug og den type diagnoser. Det er jo det. Fordi eller vold. Eller vold. Altså, det kan også... og det er jo ligesom med den emotionelle ustabile personlighedsforstyrrelse. Der er mange i fængslerne, der sidder med den diagnose, hvor man har troet, at det er, fordi de er psykopater eller dyssociale. I virkeligheden er det måske, fordi de er mere udadreagerende, men det betyder ikke nødvendigvis, at de ikke har omsorg for andre. Nej, og dårlig samvittighed. Ja, og bagved meget vrede, så ligger du som regel et land til grund. Det gør noget form for sårbarhed. Altid. Ja. Der er altid en sårbart barn, som jeg siger, bag en vrede. En vrede er jo bare straf. Ja. Der er et behov bagved, som er meget vigtigt at kigge på, end den coping-strategi, som vrede er. Så hvis vi kan afslutte med et par råd, hvad kan man gøre som pårørende, hvis man gerne vil støtte en person, der kæmper med angst? Det er meget vigtigt at være åben og tale om det, og at den med angst ikke føler sig fordømt på nogen måde. Og hvis den pårørende ikke forstår det, så selv søger hjælp eller litteratur, eller læser min bog, og får indsigt i, hvad er det, der sker. Fordi det er jo forståelse, der løser alle problemer her i verden. Det er faktisk også noget af det første, jeg skriver i bogen, og hvis det er aller sidste ord i bogen, det er forståelse. Hvis vi ikke forstår, så fordømmer vi, og tager dig sammen, og det er da ikke så farligt, og altså, nu overreagerer du, og hvad er det med dig? Og det er jo det værste, man kan gøre. Men man kan også prøve at hjælpe, men man aner ikke, hvad man skal gøre. Der tænker jeg som pårørende, det er meget vigtigt, eventuelt pårørende grupper, søge hjælp via litteratur, læs om, hvad er det for noget, der sker, og spørg ind til den, der har angst, hvis den med angst er parat til at tale om det. Lad være at lægge pres på, men sige, jeg vil rigtig gerne støtte og være for dig. Du er den, der bedst kan hjælpe mig til, hvad det er, du har brug for, at jeg kan gøre for dig. Men man skal også passe på, at man ikke forstærker den med angst, og sådan ligesom spiller med på nogle af de ting, som jo i virkeligheden er med til at vedligeholde angsten. Ikke? Altså, og der kan man have brug for, igen, så du siger, jo mere viden man har, jo mere kan man finde ud af, hvordan kan man gå ind og støtte på rigtig måde. Det er jo kæmpe komplekst. Ja, og mange af de rådene, du giver der, kan jo også bruges til en selv, som har en angst. Er det flere ting, man også kan pege på, man selv kan være lidt opmærksom på, hvis man kæmper med angst? Ja,
Altså, jeg ved godt, det lyder som stor reklame, men det er jo alt det, jeg skriver i min bog. Det er jo alle de ting, man kan gøre, og ud fra al den forskning, der ligger, plus al den erfaring, jeg selv har haft igennem 30 år. Og så kan man jo se dokumenteret på, at det virker jo på Frederik, når vi laver det. Man følger jo terapiforløbet fra start til slut. Så der er virkelig meget at hente der. Og det er ikke bare sådan, hvad skal man sige, nogle gode råd. Det er evidensbaseret behandling, videnskabelig forskning, som bliver dokumenteret virksomt, og demonstreret her. Ja, lige præcis. Så der er jo noget med at opsøge viden, som du siger rigtig fint, og måske finde frem til noget behandling, som man ved faktisk er evidensbaseret. Ja, altså fordi der er jo masser af behandling. Jeg tror, der er 400 terapiformer, ikke? Og de er bestemt ikke alle sammen dokumenteret virksomme. Det er faktisk ikke så mange terapiformer, der er dokumenteret virksomme. Så man skal finde en terapiform, der virker, og en terapeut, man har det godt med, men som man også er sikker på har noget erfaring. Fordi psykoterapi kræver virkelig erfaring og talent også. Ligesom at det ikke er alle, der kan synge, selvom det er mange, der gerne vil kunne det. Ja. Hvad det hedder... Vi skal til at runde af. Det har været en fornøjelse at snakke med dig, Sebastian. I lige måde, Jens. Ja. Så tusind tak, fordi du vil komme og dele din viden. Sebastian Svane. Man kan finde artikler gennem link i podcastbeskrivelsen. Det ligger en let tilgængelig artikel, som hedder Hvad er angst, og hvordan behandles det, som fint beskriver nogle af de her ting, jeg har snakket om. Og så lægger jeg også link til Sebastians nye bog. Så der har man i hvert fald en masse af god viden til. Og min hjemmeside måske? Ja, og din hjemmeside ligger der også link til. Sebastian-svane.dk. Meget nemt, Svane med W. Lige præcis. Og hvis man ikke kan huske den, så står den i beskrivelsen til, hvor man kan klikke på den. Ja, det er super. Det er godt. Tak for noget, Sebastian. Og i lige måde, tak for det. Og så er det bare tilbage at sige tak til jer, der har lyttet. Det sætter jeg pris på. Hvis det har fanget jeres interesse, kan I finde links til mere information om dette emne på min hjemmeside og i podcastbeskrivelsen. Husk, du kan altid finde mig på din foretrukne podcastplatform. Jeg vil løbende dykke ned i forskellige psykologiske emner, der tager udgangspunkt i aktuelle samfundsmæssige problemstillinger og temaer, jeg møder i min kliniske hverdag.